Sammen og velkommen til den video. I dag mig og Magnus hjælper vi Hans, så ja. Og så kommer vi til at være sådan her, og sådan her, og sådan her. Så vi bare vise lidt, hvad vi laver. Så hold lidt tug på den her Magnus, vi har lavet en rutsjebane, og så den her. Oh my god! Nu må jeg tage kameraet med mig, og så kan jeg finde min shorts her. Det var en dårlig opgave. Her er sådan virkelig ikke noget at lave. Nej. Så skal vi tjekke, om det er åbent. Guys, så nu skal vi op og se, hvad der sker der. Det er der ikke. Yes. Nej, vi ved slet ikke, hvad vi skal lave. Virkelig. Ej, det er farligt det her. Jeg skal ind der. Oh fuck. Hey guys, så vi får de forskellige vinkler, men ja. Whee! Det var super langsomt. Men vi keder os fuck, mand. Ja. Vi vil bare sige, at du har den her video.